Dette er en film om de grundlæggende teknikker i karpefiskeri. Men vi koncentrerer os om de ting, der foregår under overfladen. Vi fortæller om foder og fodring, og vi ser dets virkning ude på fiskepladsen. Vi gennemgår de mange forskellige måder, hvormed man kan fodre. Mange vidt forskellige avn kan benyttes til karpefiskeri. Vi gennemgår de fleste, og vi ser, hvorledes man laver et standardrig til fiskeri med boilies. Vi kigger naturligvis også på selve fiskegradet, men det vigtigste foregår ude i fiskeområdet. Her ser vi for eksempel en brasen, som tager avnen. Vi ser de andre fiskearter, der lokkes til området på grund af fodret, og vi ser en utrolig optagelse med en gedde inde på fiskepladsen. Karperne ser vi i mange optagelser, hvor de nysgerrigt og tøvende inspicerer vores avn, placeret lige foran undervandskameraet. Fin fisk ser det ud til.